Hey. Jo, sådan der. Du har sikkert klikket på den her video. Det her, det er hvor jeg begynder med den her nye kanal. I tænker sikkert, hey, den her kanal, det er sikkert sjov ud, eller hvad der sker på den her kanal. Jo, jeg kommer til at primært op til spillevideoer. Okay. Så, og ja, selvfølgelig den her kanal hedder The Danish Gameplay. Og jeg er selvfølgelig lige startet her. Jeg ved ikke lige, om det er det eller sådan noget. Jo, selvfølgelig er det. Ja, selvfølgelig er det, men alligevel. Det er mig, der lige fucker lidt. Ja, men ja. Og jeg vil faktisk være rigtig glad, hvis der sådan I vil abonnere eller bare like. Hvad I nu vil. Så ja. Så ses vi nok senere.